Den 25. maj stemmer Danmark om den fælles patentdomstol. Hvad taler for, og hvad taler imod? Er det en god eller dårlig idé med en europæisk patentdomstol? Og hvorfor? Det er en dårlig idé, fordi det vil gøre, at alle de små erhvervsdrivende vil få svært ved at komme ind, eller opfinder, eller hvad nu hvad det må være, vil få svært ved at gå ind og få taget patent på de ting, de eventuelt går ind og opfinder, som vil være, fordi der bliver en papirjungle, der bliver en registrering, der bliver en masse administration ud af det, og hvad hedder det, det bliver kun de store, der kan køre det. Det er simpelthen for at kvæle de små på arbejdsmarkedet. Og det andet, der er dårligt ved det, det er, at de der tvistligheder, der vil komme, jamen det vil EU-domstolen komme til at afgøre, så det er egentlig ikke et spørgsmål om patent, det er et spørgsmål om at give EU-domstolen mere magt.